Og Søren, vi skal også have nogle brune kartofler. Og det skal vi. Du tager dig af. Det gør jeg gerne. Så ruller jeg lige op så længe. Vi har taget det, som de fleste danskere nok bruger, nemlig en glaskartoffel. Vi har skyllet den i rigelige mængder af vand, så den her flaskesmag af kartoffelvand, den kommer væk. Og så har de faktisk fået lov at stå ude i en time, sådan at de smider så meget væske som overhovedet muligt. Der er jo sindssygt mange versioner af selve kartoflen. Der er de her, der er asparges-kartofler. Man kan sådan set bruge, hvad man har lyst til, den kartoffel, man foretrækker. Vi har valgt at bruge glaskartoflen i dag, fordi det er det, vi tror, at de fleste danskere de går med. Udover kartoflen her, så skal vi bruge lidt sukker til den her version. Vi skal bruge noget appelsinsaft. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi bruge lidt ahornsirup. Vi kan starte med en stegepande, hvor man kombinerer smør og sukker. Vi har valgt at springe smøret over. Der ligger en lille bitte smule andefedt her i bunden af den her. Og det er det, vi vil bruge som forstærker til at smelte sukkeren her. Som I kan se, så har vi smidt de brune kartofler på gasgrillen, og ikke den træfyrede forner, som vi tidligere har brugt. Og det har vi jo selvfølgelig, fordi at det her det er sukkerstof. Det er en lille bitte smule nemmere at styre med varme, gasvarme derinde, end den træfyrede del. Ja, og så synes vi også, det er spændende at vise, at vi både kan bruge gassen og det brændende fyrede på en gang. Lige præcis. Så sidder vi her og venter på, at sukker smelter. Ja, det er snart smeltet, ja. Og det, der er jo vigtigt i den proces, det er jo en balance mellem, at man får smeltet sukker og ikke sort sukker. Ja. Og det, man skal huske på, det er jo, at man putter iskolde ingredienser på sukkerdelen. Ja. Så man kan faktisk ikke undgå, at sukkeren det vil klumpe. Mm. Det skal man ikke være nervøs over. Det skal nok smelte igen. Mm. Man får masser af tid til at give det masser af kærlighed, både med appelsinsaften og med ahornsirupen her. Og netop det, vi snakker om, det der med at give anden, den traditionelle juleand, et twist, det er de her brune kartofler også med til, fordi det er lidt en anden måde, end vi plejer. Ja, altså, man har jo ikke normalt tilført appelsinsaft i sine brune kartofler. Man har jo en snært af det her, i og med, at det jo stort set er flydende sukker, det her. Ja. Men lige nøjagtigt, den kanadiske ahornsirup, eller ahornsirupen, tilføjer jo en anden smag end en lys sukkersirup vil gøre. Og det er netop derfor, vi bruger den her, for at give det selve den brune kartoffel et twist i den rigtige retning. Ja. Noget, der faktisk også er vigtigt, det er jo, fordi det ikke bliver sødt. Det er faktisk at give det et skud salt og peber også. Ja. Sådan ikke for meget, men at der kommer lidt kontrast til kartoflen igen. Men det vil sige, at i den her udgave af brune kartofler, der bruger du ikke alt det smør, som man ellers gør? Jeg har jo ikke brugt smør, jeg har brugt en meget lille smule andefedt. Ja. Og det er jo egentlig fordi, vi har tidligere lavet and, og som jeg nævnte der, så kan det bruges i 10.000 forskellige sammenhænge. Ja. Meget, meget sønd at smide ud, og så giver det bare en anden smagsnuance end smør gør. Spændende. Så sætter jeg resten over, som du kan sætte den varme pande på. Vi tager appelsinsaften og tilsætter. Vi tager et af vores ahornsirup, sådan et godt jysk generøst dryp. Og så tager vi vores kartofler. Der er det vigtigt, at man ligesom passer på, at det ikke sprøjter
fordi det er en anelse varmt. Og så vil ikke flere end det sådan lige, hvor de har... Jo, det gør ikke så meget, for de trækker sig, så man kan godt lægge... Man kan godt lade lidt med top på. Ja. Sådan. Man skal ikke være nervøs for, at sukkermassen nu nogle steder er stivende. Det vil lynhurtigt blive til karamel igen, når vi sætter den ind på varmen. Ja. Det er selvfølgelig vigtigt, at man holder øje med dem nu. Det er vigtigt, at man holder øje med kartoflerne nu. Fordi nu er det stadigvæk, at sukkermassen kan brænde. Så hvis man har kørt på max varme, så enten på minimums varme, eller sluk den brænder, der er under helt. Ja. Der er masser af varme i grillen, så sukkeren skal nok smelte. Men du har stadigvæk de to sidebrændere lidt på? De to sidebrændere kører stadigvæk. Ja. Det man kan gøre løbende, det er jo alt efter smag at tilsætte mere appelsin, mere ahornsirup. Når vi vurderer kartoflerne halvvejs, så giver vi det lige et skud salt og peber. Og så er det jo egentlig en smagssag, hvor lang tid man ønsker at give kartoflen. Ja. Den type kartoffel her kan ikke få for meget. Nej. Jo mere den kan få for meget varme, men den kan i princippet ikke få for meget tid. Nej. Jo mere tid man lader den ligge, jo større et bolsje vil det blive. Altså det her, det vil bare trække sukker, sukker og sukker. Så er man vild med, at det bliver sådan lidt karamelliseret. Ja, men det gør de jo egentlig alle sammen, men nærmest lidt chewy, altså i så meget karamel. Jamen så skal det, kan man roligt lade dem ligge for svag varme en time. Ja. Og er det bare, at man vil have det sukkerrestet, jamen så er det jo de her obligatoriske 20 minutter. Ja. Men du vender dem altså sådan jævnligt? Jeg vender dem selvfølgelig jævnligt, sådan at alle kartoflerne kommer ned i sukkermassen. Ja. Jeg tror faktisk allerede nu, at vi vil give den skud mere af ærehåndsil. Okay. Nu er de brunede kartofler jo sådan set klar til servering. Ja. Men vi lader dem lige få lidt ekstra. Altså hjemme ved os, der giver vi jo sådan en glas kartofler her. Et par timer, hvor det får lov at stå og soppe godt i karamellen. Ja. Og det er til stor glæde for både store og små, så vi giver dem lidt ekstra, og så bliver de helt perfekte. Men det er smag og behag, der afgør, hvor lang tid det skal være. Absolut, absolut. Ja. Og så, kan kartoflerne sådan set klar til servering. Ej, hvor dufter det godt. Ja, det dufter rigtig dejligt. Det bliver lækkert.